I den her video, der skal jeg lave en mystery box, der gemmer på noget af en overraskelse for dem, der åbner den. Fordi jeg kommer nemlig til at gøre sådan, så det sprøjter en hel masse slim direkte op i ansigtet på de uventede og rimelig uheldige ofre, når de bliver lukket til at åbne boksen. Ideen, den kom fra Alexander Husum, der har kontaktet mig for noget tid siden og spurgt, om jeg ville kunne bygge sådan en her slim-eksploderende boks, som han ville kunne bruge til at prank nogle af hans venner med. Noget af det, som jeg rigtig godt kan lide, det er netop at bygge ting, som ikke er blevet bygget før, og man derfor bliver nødt til at tænke ud af boksen for at nå i mål. Så jeg synes, ideen og den collab-mulighed var virkelig fed. Derfor så tog jeg imod udfordringen. Vi hoppede nogle dage efter på et lille slags Discord-møde, og jeg fik en god fornemmelse af hans forventninger og hvor vild boksen skulle være. Sådan i dit hoved, når du ser det, hvor voldsomt skal det så være? Så voldsomt vi kan gøre det, ja. Jeg kunne godt fornemme, at en lille boks, der måske sprøjtede sådan en halv liter slim i hovedet på dem, langt fra vil være nok. Så han købte masser af slim, vi lagde på, og nu så skal vi i gang med projektet. Jeg har allerede tænkt en del over, hvordan vi kan gøre det her, så det forhåbentlig virker. Fordi det er nemlig sådan en del udfordringer, der lige skal takles rigtigt. Den ene udfordring, det var noget Alexander Husum han nævnte, og det er det her med, at de pranker hinanden ret tit. Har du ømme baller, eller hvad? Sådan, så de er nok ekstra på vagt og har sådan nøje på. Og det kan være, at de sådan åbner kassen fra forskellige vinkler og på forskellige måder. Sådan, så derfor så er det super vigtigt, at boksen den først affyrer slim afsted, når de står i skudzonen, hvor de kan blive ramt. Den anden udfordring, det er, at boksen den selvfølgelig ikke må se røbende ud. Altså, den skal ikke se uhyggelig ud. Både udvendigt og det, der nok bliver svært, det er indvendigt. Hvordan gør man sådan, så den ikke ser skræmmende ud indvendigt? Men jeg har en plan, den kommer vi til lige om lidt. Fordi den tredje udfordring, det er sådan, hvordan gør vi egentlig sådan, så slim bliver fyret afsted? Alle de udfordringer har jeg haft en del overvejelser omkring, og prøvet sådan at finde løsninger til. Og jeg føler nu, at jeg har gennemtænkt en ret god plan. Planen er nemlig, at jeg skal få fat på tre store PVC-rør, som hver kan indeholde over 3 liter slim. I bunden af de her PVC-rør har jeg så lavet en lille 3D-printet piston, lidt magen til den, jeg brugte i min fuldautomatiske hotdog-maskine, der pressede ketchup ned i brødene. Yes, og så får den ketchup på sig. Ja, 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 mand. Her så kommer piston bare til at presse slim lodret op af rørene ved hjælp af lufttryk, når man trykker på en fjernbetjening. På den måde så vil jeg altså kunne have fjernbetjening i lommen og vente på det helt rigtige tidspunkt til at affyre. Og når jeg så gør, så suser slimen op af rørene og rammer 3 forskellige slimspredere for enden. De her slimspredere, de gør lidt det, som navnet antyder. De spreder slimen i alle mulige retninger. Og til sidst, for ikke at vække mistanke, når de åbner boksen, så vil jeg fylde den op med fjer eller de her pakkedæmser, så de ikke så let kan se rørene eller slimsprederne. Men det bare ligner, det er noget sårbart i boksen, som ikke må gå i stykker. Så det er min plan, og jeg tænker bare, at vi skal hoppe direkte ind i det, og så komme i gang med at lave det allerførste, og det er altså den her slim-affyringsstems. Jeg tænker bare, at jeg laver en af dem. Hvis det virker, så laver vi alle 3, og så skal vi lave boksen og alt andet bagefter. Men lad os lave den her slim-affyringskanon allerførst. Det her, det prøver jeg. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Rolig. What the fuck er det? Jeg tror, det var lidt for meget smæk på der. Og det var det, ja. Men det smarte med lufttryk er, at man selv kan bestemme trykket, indtil det er helt perfekt. Kanonen, den virker kanon godt. Ha! No pun intended. Ej, stop lige her. Nu så ved vi, at kanonen den virker, og så skal vi få lavet de 2 sidste og få byttet de her kugleventiler ud med nogle magnetventiler, som vi kan styre elektronisk. Ah, det er altså lige blevet færdigt med nu, slimkanonerne. De er done, og vi skal videre til den næste udfordring, nemlig hvordan vi ved hjælp af en fjernbetænding kan kontrollere præcis, hvornår slimkanonerne skal fyre slimen afsted. Allerførst så tænker jeg, at jeg kunne kontrollere det hele bare ved hjælp af sådan en fjernbetænding her og en infrarød sensor. Men inden jeg overhovedet sådan gik ordentligt i gang med det, så indså jeg, at det aldrig nogensinde ville kunne komme til at fungere ordentligt af én simpel grund. Og det er, at infrarøde fjernbetændinger og sensorer,
i pis. Og jeg har sådan lavet et lille eksempel her for at demonstrere det. Når jeg trykker på knappen, så kan I høre en lille bip-lyd. Men hvis jeg nu tager min hånd imellem sensoren og fjernbetjeningen, så er det nok til at blokere signalet, så sker det altså ikke en skid. Og det er et ret stort problem, fordi det bliver super pinligt, hvis man står der, og de er ikke præcis den rigtige position. Jeg mangler bare at trykke på en knap, for at slimen eksploderer i ansigtet på dem. Men signalet, det når ikke frem. Altså, det dur ikke det her. Så jeg vidste, at før det ville virke, blev jeg nødt til at få skaffet mig en radiofjernbetjening og en radioreceiver til min Arduino. Så jeg søgte kort rundt på nettet, men jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne finde noget ordentligt. Og det var så heldigvis i det øjeblik, at jeg kiggede over på min Leslie-højttaler og fik en ret lys idé. Så jeg skyndte mig med det samme og tændte kameraet, og med min daværende forkølede stemme, så forklarede jeg løsningen og min idé til jer. Så I tænker måske lidt, altså, hvordan i verden kan løsningen have noget at gøre med min Leslie-højttaler, som jeg byggede. Og det har det, fordi på min Leslie-højttaler, der har jeg LED. Og der købte jeg også en ekstra LED, som jeg ikke fik brug for, og den kan jeg styre ved hjælp af en fjernbetjening. Jeg har fundet ud af, at det kører over radiosignal, og det kan gå igennem væg og pis og lort, men det kan infrarøde fjernbetændinger ikke. Sådan så min idé, det er, at jeg kan hacke systemet på en måde. Sådan så det, jeg gør, det er, at jeg kan tænde ved hjælp af fjernbetændingen LED'en. Det kan en lyssensor så opfange, der er forbundet til Arduinoen. Når den opfanger det, så er det bare et sådan simpelt if-statement. If lyset er så kraftigt, så skal det ske noget. Så skal det ske en kædereaktion, der så til sidst gør, at de får slim direkte op i ansigtet. Og den kædereaktion er, at når jeg trykker på knappen, så lyset tænder, så tænder det på samme tid også et relæ. Relæet vil derfra føre strøm fra et batteri hen til de tre magnetventiler på kanonerne. Og når de får strøm, så åbner de, så luften fra tryktankene frit kan passere igennem dem. Og så tror jeg alle sammen, vi nu er med på, hvad der så vil ske. Jeg så det ikke engang rigtigt. Træls, fordi man skulle se sej ud. Men ja, vi er altså nået rimelig langt nu, og vi er faktisk ret tæt på målet, fordi det eneste vi mangler, det er selvfølgelig at lave den her kasse, som alle tingene skal være i. Og så skal vi også lige få lavet de sidste slimspreder i forskellige vinkler, sådan så slim den bliver sprøjtet ud i forskellige højder. Sådan så lige meget om de er høje eller lave, så får de slim på sig. Og højst sandsynligt også i ansigtet. Og når den er lavet, så skal jeg selvfølgelig teste den på mig selv, og så skal jeg vise den til Alexander Husum, så vi også kan bruge den til at prank nogle af hans venner i hans video. Men ja, jeg skal egentlig bare komme i gang med at få bygget det absolut allersidste. Jeg besluttede mig for, at vi skal have hele den her plade længere ned i kassen. Fordi lige nu, når vi propper det her fyld i, altså så ser det overhovedet ikke overbevisende ud, fordi man kan se, hvad f*** er det. Man kan se sådan igennem ned til kassen. Så jeg skal altså have den her plade op, og så skal jeg afmontere det, jeg lige har limet fast. Så jeg føler lidt, at jeg lige gik et skridt frem, to tilbage der. Men sådan er det nogle gange. Jeg tænkte også sådan lidt, fuck, hvad har jeg egentlig gang i, da jeg var ved at lime på? Så tænkte jeg, nu tester jeg lige, ser hvordan det går. Og det gik ikke så godt. Så ja, det skal laves om. Jesus Christ. Ej, hvor er det dumt.
skal lige have den i slow motion her. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvor god den her slimspreder er, og hvor god min piston-stoppe-metode er. Jeg mangler bare at tænde, og så trykke på knappen, og så lad os se, hvad der sker. Kan du overhovedet se mig her? Ej, jeg skal tæt på, hvis jeg skal. Ej, jeg trykker på knappen nu. Er det klar? 3, 2, 1. Ej. Ah, det virkede overhovedet ikke. Det var alt for meget smelt på den. Se, det her det skal gøres meget stærkere. Det kommer lige en brainstormings udviklingsmontage nu her af, at det er fremskridt. Ja, forhåbentlig. Det håber jeg. Fuck, det var sindssygt lækkert, det der. Det er noget substans i. Jeg har fået den brillante idé, at jeg lige vil prøve den på mig selv nu. Jeg tager lige brillerne af, fordi jeg skal lige finde ud af, om det er sikkert nok. Og så tænker jeg, at det er bedre, at jeg gør det på mig selv, end det sker et eller andet ved de andre. Ej, fuck. Det er nøjere, det her. Jesus Christ. Okay, og er vi klar? Vi åbner boksen her. Og det er altså kun én af dem, det her. Det kommer til at være tre. Fuck. Okay. Åbner boksen. Det var for voldsomt, det der. Det var alt for voldsomt. Som I kunne se, så virkede den altså rimelig godt, og derfor så tænkte jeg, at det ikke var behov for at teste den mere end 5 gange i streg. Jeg skulle nemlig finde den optimale styrke, hvor der kom meget slim ud, men det på samme tid ikke var alt for voldsomt. Så efter jeg havde kommet frem til den balancegang, manglede jeg bare at skrue en del, montere det hele sammen, få koblet ledningerne op til magnetventilerne, tilføje selve hjernen eller styresystemet, test hjernen. Det virker bare. Og til sidst prop alt det her ned i boksen, hvorefter den var helt færdig og fuldstændig klar til sin første officielle test, hvilket selvfølgelig skulle gå ud over mig igen, efter jeg havde taget mig selv mod til det. Det nøjer det her. Det er 3 på én gang. Men jeg var altså ikke den eneste, som skulle prøve, fordi nogle dage efter, der kom Alexander Husum på besøg for at se boksen. Eller, det var i hvert fald det, han troede, han skulle. Han skulle selvfølgelig også kigge på boksen og se den, men han skulle også prøve den på sig selv, hvilket han ikke sådan var helt forberedt på. Shit, det var jeg ikke klar på. Altså, jeg tænkte, det er meget godt, at dem, man pranker, man ved sådan, hvor voldsomt det er, og man ved, hvad man udsætter dem for. Det skal jeg vide. Det er 100%. Ja. Jeg er klar på det. Ja. Men så skal jeg låne noget tøj. Ja. For jeg har ikke tøj med til det. Nej. Det kan vi godt. Jeg kommer og skifter tøjet. Det gør det. Kæft, det er fast, det. Det er som om, han har lidt nøjer på. Har du lidt nøjer på? Lidt nøjer? Lidt er fandme ikke ordet. Det er fucked up, mand. Så skal der blandes, mand. Ja. Altså, bliver det ægte slim? Sådan god slim? Eller? Altså, det bliver faktisk rimelig godt. Er det rigtigt? Ja. Det er klar. Kæft, det er næste. Så skal det bare fyldes i kanonerne. Og så i mit fjæs. Og så i dit fjæs bagefter. Fuck ja, mand. Lad os gøre det. Okay, ja. Sikkerhedsbrillerne er på. Fedt, mand. Kæft, de is. Nej, mener du det der? Okay, er du klar? Nej! Fuck! Når du er klar, så åbner du bare boksen. Ja, det er flot, Johannes. Det kan du tænke dig, hva'? Nærvende. Nærvende. I'm going in. Forestil jer, at dem, der står foran det her, de har ingen idé. Men jeg ved det. Så det er først, når jeg har åbnet den helt, at du ja. Trykker på knappen. Ja. Kan du tage den ned? Ja. Okay. 3, 2, 1. Det kunne godt have været mere smæk på. Der kunne godt være mere smæk det på. Det kunne have været mere smæk på. Der kan sagtens mere smæk på. Ja. Det betyder, at vi skal prøve det igen. Vi bliver nødt til at prøve det igen. Ja. Jeg var klar på meget mere. Ja, vi får mere smæk på så. Jeg var seriøst klar på mere. Ja.
Det fik jeg ikke. Nej. Jamen, du får mere anden gang. Er vi good? Fedt, vi er klar. Fuck, hvor nice. Lukker du dødsbok? Yes. Er du klar? Yes. Jeg var lidt mere smæk på det. Og den vælte. Den fucking vælte, dude. Fuck, det var fedt, mand! Yo! Forestil dig, som jeg ikke er klar på det der, mand. Det var fuck! Fuck, det var fedt, mand! Og det gør ikke ondt, det er det vigtigste. Nej, det var meget bedre den her gang. Ja. 3,5 bar, det er det, vi gør. Fucking stærkt arbejde. Jo, tak. Bum! Det virkede, dude. Du har altså også alt muligt i hovedet. Som I kunne se, så virker boksen altså præcis som den skal. Og hvis I også gerne vil se andre YouTubere, der bliver slimet til, så kan I hoppe over på Alexander Husums kanal og tjek den video ud, hvor vi pranker folk med boksen. Udover det, så tak fordi I gad at se med. Husk også at abonnere her på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Og hvis du er helt ny, så velkommen til. Mit navn er Johannes Madsen. Og hvis du ikke helt har opfanget det endnu, så kan jeg godt lide at bygge ting. Til allersidst, der vil jeg gerne sige tak til alle dem, der er medlemmer her på kanalen. Og til alle dem, der køber merch, fordi det støtter kanalen, og det gør, at vi bare kan lave endnu federe ting i fremtiden. Men udover det, så var det alt for den her video, og I må egentlig bare have det dejligt. Møller!